Natrutine med Theo. Imens jeg finder hans ting frem, lægger jeg ham lige hernede til legetøj, så han lige kan lege med legetøj. Theos yndlingsting her for tiden, det er biler og dyr ude på landet. Sådan hunde og sådan noget. Jeg har også nogle andre. Den er høen. Så han sidder lige og leger, mens jeg finder tingene. Så tager jeg ham. Først så råder vi lige op, for det skal man jo altid gøre. Godt at råde op. Kom med mig. Og vådservietter skal vi også bruge, selvfølgelig. Jeg glemte en af de andre videoer, hvor jeg viste hans store søster Carla, som ligger her. Bare lige gå ind og tjekke min kanal dernede. Så er hun nu ved at gå på toilet. Så glemte jeg lige at vise alle hendes underbukser. Så lader man videre til Theo. Så friserer jeg ham lige med den her blødbørste. Jeg ved godt, at han ligner en pige, når man har friseret hans hår. Det er fordi, vi skal også snart til frisøren. Er det ikke rigtigt, Theo? Så det glæder vi os til. Der kommer vi også til at lave en video. Så glæder jeg til videoen. Jeg smider det blæ ned. Så Theo, han ligger i sin lille krybbe. Jeg vil lige frisere hans tænder. Vi vil løbe på toilettet og børste dem. Ikke frisere, børster. Så lægger jeg ham lige her i hans lille krybbe. Så tager jeg en bog, så jeg kan læse til ham. Peter Pan. Jeg vil lige lave noget mælk til ham. Koger jeg lige noget vand. Så tager jeg lige tingene med mig. Så koger det sgu. Så. Han får ikke særlig meget, når han skal sove. Det her det er bare mel. Jeg vil ikke bruge ægte. Det er jo dårligt for miljøet. Jeg bruger altid 3. Og grunden til, at jeg ikke lægger skeen hernede i, det er fordi, at så bliver den sådan væk nogle gange, så bliver den helt støvet, så det gider jeg ikke. Så vil jeg lige putte 2 dråber i. Det blev 3. Det tror jeg ikke, der sker noget ved bare den ene gang. Så ryster han lige. Så er den færdig. Jeg lægger den bare ned til ham. Jeg tager lige låget af. Man skal altid lige gøre det her. Så kommer der ikke noget ud, nemlig. Den får han kun, imens jeg læser.